Hej og velkommen til Brommes Korte her i det nye år. Grunden til, at der ikke blev lavet nogen video på det sidste, det er simpelthen fordi, at vi har haft jul, vi har haft nytår, og i mellemtiden har vi fået en hundevalp, og vi har lagt syge, så der har ikke rigtig haft tid og overskud til at lave nogle videoer i. Jeg har været rimelig brugt, det skal siges. Men det er vist på tide at få lavet noget video igen, og jeg kan starte med at fortælle, at jeg har været i gang med at få lavet lidt om herinde på kontoret, og lige få flyttet min maskine lidt og få styr på alle mine kabler. Der kommer en lille video, det jeg har været i gang med at lave undervejs, med at få skiftet kabler og få dem hængt fast under bordet med hjælp af ja, så dumt sådan ting som en limpistol. Men i dag, der er min plan egentlig, at vi skal have unbox en ny arkadeblok, som er kommet tilfældigvis i dag. Så lad os se på det. Ja, her har vi så. Så må vi se, hvad der er i kassen her. Jeg har en trofast Stanley-kniv her, så vi kan få kassen åbent. Se, hvad der er i. Og til dem, der ser videoen første gang, så er det en Konami-kode, der er sat på her, som for at holde kassen lukket her. Så lad os se, hvad der er i. Ja. Jeg kan se, at t-shirten ligger øverst. Så skal sige, at der er altid en t-shirt i kasserne her. Men lad os starte med den så. Og hvad jeg kan se her, det er en kombinering. Det er det også. Det er en kombinering af Grand Theft Auto og Super Smash Bros. Mario t-shirt. Så den er anderledes. Speciel. Jeg har aldrig set den måde at sætte logoet op på før. Stadigvæk rigtig godt materiale. Skide godt. Så det er noget vi kan lide. Ny t-shirt hver måned. Dejligt. Den ligger vi lige her over siden af på bordet. Og hvad har vi så her? Så har vi en keyhanger fra Halo. Hvad er det her? En lanyard. Okay. Det ligner en beta til det nye Halo-spil. I en keyhanger. Fedt. Ja, hvad har vi ellers hernede i? Hvad er det? Hvad er det? Hvad i alverden er det her? Det er joystick til touchskærm, mobiltelefoner og tablets. Jeg løber streget her bagpå, så man kan se, hvad det er. Så. Det er sgu meget sjov ting. Det skal prøves. Og så samtidig med, så er det også en nøglering, som du kan hænge den i. Hvad har vi ellers her i? Hvad er det her? Der er sådan en lille æg her. Okay, det er sådan et item fra Zelda-spillet. Dem, der kan huske Zelda fra sin tid af. Lad os prøve at se, om vi kan få den åbent og se, hvad den indeholder. Åh, der er tape. Så skal vi have fat i kniven her, så skal jeg det her af. Se, hvad der er i. Så ser vi det igennem til her, så. Det kunne være fedt, hvis jeg får link fra spillet Zelda. Det minder lidt om kinderæg. Der er bare noget chokolade. Åh, den er svær at åbne. Hvad er det? Hvad er det? Haha, det var Link. Link for spillet selv da. Jeg satte det her væk her. Og han fik en lille fin figur her til at stille op for sine alle de andre nødblocks. Hvad har vi ellers? Hvad kunne jeg have fået? Hvad kunne det have været? Det kunne have været de andre figurer her. Og spillet selv da. Men i stedet for, der fjerde så heldig at få Link. Så god ting. God ting. Nu skal vi lige have samlet med det samme. Jeg vil gerne have lidt tilbage. Jeg kan se, der også et timeglas med her i. Ja, lige nøjagtigt hans lille timeglas. Her. Jeg kan se, her er hans fod. Der er faktisk at sætte ham på. Og der er... kom her. Og så, ham skal vi så have fundet... Hvordan i alverden skal han sidde her på? Ja. Hvad er det vist på tegningen? Hvordan har han sat der på? Ja. Ej, vi må se af. Der er også nogle mærkelige ting her med. Men der er ikke noget, den kan sidde fast i her på. Jo, hvor dog. Hvor dog. Sådan der. Sådan der. Og så har han så timeglas her ved siden af.
Sådan der. En lille Zelda-figur. Han er godt nok ikke særlig stor. Jeg prøver at få den op til kameraet. Tager den af, så den ikke falder af. Men ja, sådan her ser han ud. Og jeg ved godt lyset, det driller lidt. Så jeg tager lige close-up af det her bagefter. Hvad der var i kassen. Og væk med det. Så er der et. Der er det her. Det er lige det er nok for Portal 2 i hvert fald. Og så se hvad der er i. Åh, det er et halsterklæde. For spillet Portal. Og producenten. Aperture Laboratories. Det passer mig faktisk rigtig godt, det lige er kommet, fordi jeg har været så syg de sidste par dage, og som I sikkert kan høre på videoen, så er jeg også stadigvæk meget snot. Så den kommer i hvert fald i brug i dag, det er helt sikkert. Og hvad har vi så? Så har vi nogle stickers og en eller anden art. Åh, den er tung. Det er simpelthen for Sonic. Det er magneter. Af de forskellige Sonic-figurer. Til køleskab, eller hvis du vil have dem op og hænge på din computer og på dit tårn. Ikke fordi jeg vandfald. Åh, der er også noget på bagsiden. Ja, det er vist bare en illustrering i, hvad den indeholder. Men Collector's Edition. Sonic the Hedgehog. Magneter. Og hvad så ellers her? Der er simpelthen bare indholdstegn, som vi indeholder her. Så det var januar 2015. Første nerdblog. Det passer ikke. Arkadeblog. I må tage min fejl med på videoer, de kommer altså med. Jeg gider ikke sidde og redigere dem, altså. Og det er bare at tage dem, som de er. Så. Men det var den her omgangs arkadeblok. Lad os se ting lidt tættere på. Ja, her har vi så ting tæt på. Den første her, det var som sagt en Sonic the Hedgehog Collector's Edition magneter. Beregnet til at hænge i køleskab. Og herover der har vi så Link, som jeg lovede, vi gik tættere på, som bedre kan se ham. Lille fin figur her. Så vi kan få den til at fokusere her, den er ikke så god, det kan jeg desværre. Men ja, et link fra spillet Zelda, til dem der kender spillet. Og så fik vi sådan en, hvad hedder det, en touch control med. En lille joystick til din telefon eller iPad. En Halo Lanyard item. Og spillet Halo med keyhanger. En kombination af Mario og Grand Theft Auto GTA t-shirt. Og så fik vi et tørklæde fra spillet Portal. Og det var faktisk, hvad den her arkadeblok den indholdt her i januar 2015. Så fik Linken plads heroppe ved siden af Deadpool. Min lille samling af arkadeblok og nerdblok items. Så. Link, velkommen til familien. Ja, det var så den her lille unboxing af hvad hedder det, 2015's første arkadeblok. Så jeg er spændt på at se, hvad der kommer næste gang her. En gang i, ja, det er det andre, nu februar måned. Og så må vi tage den derfra. Der kommer nogle flere videoer snart igen. Jeg er stille og roligt begyndt at komme i gang med at lave mine videoer igen. Så jeg har fået en masse nyt udstyr, blandt andet en ny mikrofon, som jeg sidder og snakker til jer igennem nu. Jeg mangler godt nok noget mere bedre lys herinde, for kvaliteten kommer lidt højere. Så selvfølgelig et bedre kamera, end det jeg sidder og kører med nu. Men det er på vej. Jeg har også nogle videoer, jeg har optaget via mit GoPro Hero, som snart vil komme op herinde. Så tak fordi I så med. Husk at abonnere nede i bunden af kanalen. Og fortsat godt nytår.